Jeg alle mine film ude på YouTube med det samme, når jeg får tid til det. Og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Vi har stillet alt det væk, som fylder meget, så at der er plads til, at de folk, der kommer, de kan se deres egen ting.